Landstræner Morten Olsen er med os hele aftenen herinde på Kongens. Vi glæder os til at give dig den perfekte finale. Jeg er med fra 19:15 søndag her på DR1. Nu kan du holde fri og nyde 3 gode lydbøger. De 4 giver dig nemlig 3 titler, kvik og frit. Lige til at tage med på sommerferie. Du kan hente Den Dødende Detektiv, Lars Elstrup fra Indersiden og Hundens Ører på dr.dk/4. I aften på DR1. Nu vi aktiverer min saltgrænskarmel i NATO. Og vi aktiverer 2 holdkaptajner. Og Lisbeth! De aktiverer så quizdeltagerne. Vi aktiverer også en gammel gangster. Og den politimand, der bærer ham ned med nakken. Alt sammen i aften på DR1. Men nu en TV-avis blandt andet med nyt om vejrsituationen. Vært er Tine Götzsche. Skybrud over Danmark i dag, og tusindvis af lyn. Værst gik det ud over Svendborg på Sydfyn. Det er jo ikke første gang, det sker. Det er nok det værste, vi har set nu. Og det er ikke slut endnu. Her til aften rammer endnu uvejr Danmark sydfra. Au! Vi begynder med det voldsomme uvejr, der altså har ramt Danmark i dag, og som ser ud til at få ny luft her til aften. Dagen igennem har været skabt store problemer for både trafikanter og boligejere. Der var åbnet for den helt store sprinkler over det meste af Danmark i dag. I Sønderjylland faldt der i løbet af morgenen 59 mm regn, og i Svendborg var skybrud årsag til kraftige oversvømmelser. Vi har ikke mulighed for at komme ud overhovedet, fordi hvis vi åbner en dør, så kommer der endnu mere vand. Det stod 30 cm højere udenfor, end det gjorde inden. Så det står der bare ud af det sejler rundt. Vi vil så se vandet på et kvarter, og der sker det jo til...